De er selv deroppe, drenge. Ja, han er syd for mig, direkte sidder og kigger på ham. Ja, han kommer nu, Paddy. Op og stå, Paddy, kom. Nej, en mere. Der er kun en mere, han er low. Det er kun dig, der er rask. Du er selv rask. Det er kun ham der. De bliver taget nu også. Du skal bare køre på ham der. Nej, jeg tager dig. Vi gør et wrestling her. Ja, der var ikke sgu det.